God aften, så jeg kommer ind ad døren igen. Jeg har været Lidl og sælge flasker. For 45 kroner, så fik jeg faktisk penge tilbage. Oha, 9 kroner. Lad os lige få noget af det, jeg er i tøj af her. Det er ikke fordi, jeg fryser, jeg har den her jakke på. Det er fordi, at det dækker lidt, jeg har blevet tyk. Den dækker lidt min mave der. Så jeg ikke kan gå rundt sådan her. Og nu er jeg i den sorte t-shirt, den sådan, ser man mindre tyk i. Hvis det var en anden farve, så havde jeg selv endnu mere tyk under. Jeg skal lige få mine læsebriller. Jeg har gået så meget med mine læsebriller. Mine øjne har vendt sig til de læsebriller her. Men det er jo ikke det med læsebriller, det er jo, når jeg ser fjernsyn. Men jeg er gået med dem så mange år nu her i min lejlighed, mine øjne har vendt sig til det. Men det er ikke det med, at jeg går med uden for øje, så kan jeg ikke se noget på lang afstand. Yes. Jeg vil lige finde en ren t-shirt. Og lige smide mine sko ud her. Men udenfor er der sådan set meget rart. Det er ikke sådan lort og varmt som her, det er kun her i lejligheden. Herinde er der 28 grader. Det vil jeg falde til 27. Så er det som om vejret er skiftet lidt. Man er sådan lige pakke ud. Men det blev til tre store colaer. Det er også fint nok, så er der også til mange dage her. To plastikposer med hjem på dem. Jeg har ikke så mange plastikposer tilbage mere. Og nu har jeg sådan set solgt alle flaskerne i kælderen. Ja okay, nu har jeg jo plastikposer igen, men det er fordi jeg har ikke smidt ned og solgt dem ned i kælderen her. Så nu har jeg simpelthen 69 kroner. Så jeg solgte for en 130 kroner flaske. Og så nu er jeg simpelthen 69 i min pung. Det har været helt tom siden første og sidste måned også. Så jeg skal lige have hævet en 1000 kroner på et tidspunkt. Det bliver nok 1. november, kan jeg det. Til november får jeg 2-3.000 tilbage i varmeregning. Men nu er der i hvert fald kold cola fra morgen. Lad os bare smide en eller to. I hvert fald en inde her, for det kan også godt være, at jeg kan nå det kold til midnat. Det kan vi da prøve efter midnat, se om den skulle være kold. Klokken 7 nu, den kan der nå blive kold på 5 timer. Men ellers er der jo masser af saftevand her. Men jeg skal afsted igen ned efter tre mere cola og så to billige saftevand. Så jeg skal tage og købe de der billige saftevand igen nu. Jeg har kun to saft tilbage. Jeg havde min mor købt 24 og sådan nogle her. For 10 kroner stykke, men det var lang tid siden nu. Så jeg skal til at købe saftevand nu. Jeg vil lige lukke min tre ordentligt her. Det er jo fint nok. Så slutter vi ugen af med at hente 6 liter cola. Så må jeg lige hente 6 liter mere om par dage. Og to billige saftevand. Begynder at få købt nogle af dem også. De har også nogle 1-10 sådan nogle kemikalier saftevand, men de smager fint nok. De har også nogle solbærsaft. Yes. Og vi skal lige have lidt at drikke. Jeg skal også finde en ren t-shirt på.
købt sådan nogle stærke Nørregade-bolcher. Kan vi tage et par stykker af dem også? 10 kroner, det er fint nok. Jeg køber også sådan en pose til eller andet gang om ugen. Jeg skal ikke købe de der chips mere. Og heller ikke de der store kæmpe poser blandet slik. Så bliver jeg købt sådan en 2 eskaliosen 10 eller så. Eller en æskebøjelse til 15 kroner. Og det der blandt selvslæg, det kan altså godt løbe op hurtigt. Jeg skal bare lige have sådan 5-6 stykker. Der er ikke så mange i sin pose. Jeg har fået slæg i... Jeg skal købe en pose mere om et par dage her. Men så er der heller ikke flere tomme flasker. Der er der først, når jeg drukker de der tre. Men jeg kan godt mærke, at jeg har taget på i vægt. Det har jeg også kommet mere meget med dårlig form, fordi jeg sidder nærmest halvanden år, og jeg har næsten ikke været ude for jer. Det er kun lige her på det sidste, jeg begynder at gå en lille smule ud. Men det er kun lige nede til NATO eller til Lidl. Jeg har ikke været i NATO snart halvanden år. Det må jeg også til at få gjort. Jeg har ikke været i NATO siden den der 13. marts om aftenen, hvor de lukkede Danmark ned. Der var dernede at filme. Efter det pressemøde kom 20, hvor statsminister lukkede Danmark ned, hvor folk gik ned og panikshoppede. Men det er fordi, der er mindre kø. Der er meget mindre kø i Lidl. Der er ikke så mange mennesker. Jeg kan godt lide Lidl, og de har også noget godt bærebrød, billigt bærebrød. Men Netto har jo nærmest en dobbelt så mange ting. Jeg synes, vi skal lige fiske en tør t-shirt frem her. Den vil jeg lige skifte. Nu ser klokken, den siger, ja, den er kl. 7. Yes.